Sup YouTube. Det er Tubs her. Jeg laver nogle YouTube-videoer snart, som I vil se mere fra. Hvor I vil se mig for eksempel nakke folk eller gøre et eller andet. Ja. Det var bare lige det, jeg ville fortælle jer jo. Det klamme dyr. Ja, og jeg har spillet det her lidt før, altså jeg begyndte for et halvt år siden, tror jeg. Så er det bare gået lidt godt. Så har jeg fået lidt gear, MS-9, hjelm til 7, ja, sådan en her. Så lidt gear. Men ja, I vil komme til at se meget mere fra mig. Ses.